nuttede små auberginer, som jeg laver panangkaj med. Først skærer jeg dem i kvarte. Tilføjer olie til en wok. Steger panangkajpaste, kaffirlimeblade og revet frisk ingefær. Så tilføjer jeg auberginerne, rødløg og lader dem stege godt igennem. Kokosmælken ryger jeg i. Kyllingen bliver pocheret ned i kokosmælken, og jeg smager til med limesaft og brun farin. Panangkajen bliver serveret med kogte ris til. Og en masse koldt. Bare fordi jeg elsker det. Velbekomme.